sammen. I dag der er det mandag den 15. marts, og jeg har været 19 år i 10 dage nu. Ja, som I måske har opdaget, så har jeg skiftet soveværelse. Så jeg har fået soveværelse ind i et andet rum, jeg havde her i min lejlighed, som egentlig bare sådan lidt stod tomt inden. Det kan jeg vise jer og fortælle lidt mere om senere i vloggen. Men det skal i hvert fald siges, at den her video den er i samarbejde med HelloFresh, som er de her måltidskasser. Og det er fordi, at jeg har indgået et samarbejde med dem, som jeg glæder mig helt vildt sindssygt meget til også at vise jer. Jeg lavede også en måltidskasse i går, og det smagte sindssygt godt, og det er bare, ja, jeg kan i hvert fald virkelig godt stå inden for det, og jeg glæder mig virkelig meget til, ja, at skulle lave mad i aften. Men i dag er det faktisk bare mandag. Det bliver en travl mandag, fordi at jeg har en masse arbejde, plus jeg har 4 moduler i skolen. Det vil sige, at jeg skal møde fra kl. 8 til 16. Plus jeg har SOP-skrivning, som er den store opgave i 3.G. Plus jeg skal hente bøger på biblioteket. Plus min veninde Mille kommer i dag. Plus jeg skal lægge en video op, som jeg er i gang med at redigere. Og jeg har brug for at have nogle flere timer på døgnet. Og måske ser jeg lidt anderledes ud lige nu, men det er fordi, at jeg ikke har vipper på. Og jeg har jo bare altså, altid eyelash extensions på. Men det har jeg faktisk ikke lige nu. Mine vipper er helt små, føler jeg. I hvert fald godmorgen og velkommen til den her vlog. Jeg har faktisk pause lige nu, indtil kl. 12.30. Det er helt underligt faktisk at se mig uden vipper, men jeg kan ret godt lide det her look. Nå, men jeg skal faktisk også have noget mad, fordi jeg har kun... Jeg har faktisk ikke fået noget. Hvorfor er jeg ikke sulten? Min mor har bagt nogle lækre boller, så dem tænker jeg i hvert fald, at jeg lige går ud og varmer, og så putter et eller andet på. Måske ved I, at jeg fyldte 19 år den 5. marts. I går søndag, der holdt jeg i hvert fald fødselsdagsbrunch for sådan mine veninder. Og det var mega hyggeligt, og jeg fik bare, ja, alle mulige gaver. Og det har jeg også fået på min fødselsdag, og jeg er mega glad for det. Blandt andet den her lille oplukker, man kan have i nøglebundet. Og altså, jeg har vitterligt den sødeste mor nogensinde. Jeg havde inviteret mine veninder på brunchen kl. 12, og så valgte hun at komme sådan kl. 10 for at bage mine yndlingsboller. Og det er bare sådan de bedste boller. Det er bare sådan helt... Jeg har bare fået det hele mit liv, og de smager bare så godt. Det var mega sødt af hende, når hun gad at komme og bage. Jeg elsker min mor. She's so sweet. Nå, så jeg skal lige sætte en 60 graders hvid vask over. Prøv, hvis I spurgte mig for 4 måneder siden, hvad, så ville jeg ikke vide, hvad det var, jeg sagde lige der. Så jeg skal bare finde... Jeg føler, at min håndklæde er blevet væk. Er det ikke underligt sådan, jeg føler kun, at jeg har et stort hvidt håndklæde tilbage? Nej! Jeg glemte det. For afgørende er det personlige møde ansigt til ansigt for et menneskes syn på et fremmed folkefærd. Hvor er makkeren? Okay, så lige nu der har jeg mit tredje modul, og jeg har historie. Men jeg har jo reserveret nogle bøger, det er fordi, der er corona, så man kan ikke bare tage på biblioteket. Så jeg har reserveret nogle bøger på biblioteket, og nu har jeg så lige reserveret tid til at komme og hente dem kl. 14.40 i dag. Så der skal jeg hen på biblioteket, og jeg kunne også virkelig godt tænke mig at tage i H&M Home, fordi at jeg har købt sådan en her flot vase, hvor jeg tænker, der skal nogle tørrede bomuldsblomster i, som de har dernede, og det ligger lige hernede. Så ja. Jeg
har fjerde modul lige nu, men jeg kan simpelthen ikke nå det hele. Det kan jeg ikke. Så jeg lige går ud af modulet, fordi jeg skal reagere på vlog. Oh my god. Do your school, kids. Det er bare lidt svært, at man også har fuldtidsarbejde ved siden af. Nå, men jeg sidder i hvert fald lige og redigerer min sommerhusvlog, for da jeg var i sommerhus med Sille, Angelica og Aya og Sara. Og den er allerede oppe, når den her video kommer op. Men jeg skal være nede på biblioteket om et kvarter, så jeg tænker også, at jeg går her lige om lidt. Og skal hente de der bøger, som jeg har reserveret. Og så tror jeg også lige at gå i H&M Home på vej hjem. Og min veninde Mille, som jeg tror ikke, I har set før på kanalen, hun kommer kl. 16. Så der har jeg forhåbentlig redigeret vloggen færdig, så jeg kan give hende opmærksomhed. Yeah. Prøv at se, hvor meget støv der kommer at tørre. Kig hår ud. Nu er jeg klar til at tage på biblo. Altså lige en paraply med, fordi det regner sygt meget derude. Lille Irma-net, outfit, hue. Jeg har aldrig prøvet det her før. Det løber ondt. Ja. Så. Så jeg er lige kommet hjem, og jeg har købt sådan her to tørrede blomsterbuketter i H&M Home, som jeg tænkte, jeg skal ned i min vase her. Og så købte jeg bare sådan to buketter, som jeg kan blande i. Det kan da et eller andet, kan det ikke? Det synes jeg. Så. Wow. Så når man kommer ind på mit soveværelse, så ser det sådan her ud. Så har vi min seng stående her. Og herhenne, der har vi mit vindue på min skråvæg, som jeg elsker. Og det er fra direkte import. Jeg skal nok lige sige reklame her, fordi at jeg har fået det i gave. Så har vi min make-up table. Og det her er min udsigt til Helligåndskirken. Nu er klokken 4:15, og jeg er lige blevet færdig med at redigere min sommerhusvlog. Så nu skal den egentlig bare gemmes og uploades til YouTube, og så skal jeg lige lave et thumbnail til den også. Nu kommer Mille, og så skal vi lave mad. Så nu er min veninde Mille lige kommet. Du har sgu da aldrig været med på kanalen før. Hej. Men debut. Ja, jeg har fået, som sagt, fået den her kæmpe pakke Hello Fresh, fordi den her video er i samarbejde med dem. Vi har tre retter tilbage, og Mille, du må gerne vælge. Altså quesadillas, det hedder så frum. Mm. Men jeg synes også, den her føler ret frum. Ja. Det der har ikke så meget lyst til i dag. Nej, faktisk heller ikke mig. Nej. Men altså, prøv at se, hvad der er tilbage. I går der fik jeg kyllingebøger, som sagt. Der er den her, den her satay-kylling og quesadilla. Hvad har du mest ved så? Den der. Okay, så den. Kan vi prøve at lave det? Ja. Okay, så det er blå farve, og så skal man faktisk bare finde. Yeah. Okay, så vi skal som sagt lave quesadillas. Og her der står der alt det, vi skal bruge. Det har vi lige taget op af den der pose, vi har. Yes. Og så her på pause, så står der egentlig bare, hvad man skal gøre for trin for trin. Så det tænker jeg, at vi gør. Luksus, den ser ud. Det var mega nemt. Hvor lang tid tog det? Jeg har taget maks. 20 minutter. Og jeg glæder mig så meget til at smage. Ej, må jeg godt lige smage en? Ja, okay. Puh, den her er god. Nu. Var det godt? Mmm, mums. Okay, så som I måske lige har set, så har vi jo lige lavet den her virkelig flotte aftensmad. Jeg ved ikke, hvad er klokken, Mille? Det er ikke så meget. Nej, det er 5-6. Jamen, jeg har heller ikke fået frokost, så. Og jeg kan ikke sige andet, end at jeg synes, Hello Fresh er sindssygt smart. Jeg bor jo alene, og jeg har ikke nogen kære far og mor, der laver aftensmad til mig længere. Så det er mega rart, at jeg ligesom ved, hvad der er på menuen. Og plus, det er bare økonomien er til det. Og ja, så får man bare sådan en her leveret.
mega smart. Man kan gå ind og vælge op til 15 forskellige retter om ugen. Og så kan du så vælge alt efter, hvor mange personer du er, og hvor mange gange du vil have det. Jeg har så valgt, at jeg vil have 4 retter om ugen. Og så hver uge, så skal du ligesom bare ind og vælge de her 4 retter, og du har ligesom 15 retter at vælge ud af, så du kan bare vælge dine top 4 favoritter, og dem du lige har lyst til. Og så vælger du egentlig bare en dag og et tidspunkt, som ham her HelloFresh-manden kan komme og levere det på. Det er mega smart, og jeg synes i hvert fald, at det smager godt. Nu tager jeg lige en ny bid. Og husk det der med mig. Åh, det smager godt. Det var mega nemt at lave også. Og der var faktisk også meget mere, end jeg troede. Ja. Man kan sagtens blive midt af det her. Ja, allerede lidt fra ideen. Så hvis I også godt kunne tænke jer at prøve det her HelloFresh måltidskasser, så har jeg altså en rabatkode til jer, som giver jer 20% på de første 2 måltidskasser og 10% på de resterende 3. og 4. måltidskasse. Det vil altså sige, at du kan spare i alt 550 kroner, og hvem vil ikke det? Især når du bare får mad, som alligevel er pisse dyrt i forvejen. Så ja, I kan gå ned i min beskrivelseboks, så har jeg et link, og så kan I bruge min rabatkode HELLOLOUISE. Og på den måde, så får I ligesom den her rabatkode, og jeg kan bare sige, at jeg er pisseglad for det her samarbejde, og vi kan godt stå inden for det, jeg synes det er mums. Ej, det smager så godt. Skal vi sætte os ind og se menneskekælder? Nu sætter vi os ind i sofaen og hygger. Nu skal Mille gå. Det var så hyggeligt. Ja, det var. Det smagte så godt. Ja, Mille spiste helt op. Og din. Ja, hun spiste faktisk hendes egen og min. Jeg kunne ikke lige spise den der det hele, men det smagte seriøst så godt. Luksus. Ej, jeg elsker bare mit nye soveværelse. Vitterligt. Det er bare så flot. Altså, klokken den er 7:15, og og jeg har ikke rigtig noget på programmet lige nu. Udover at jeg skal redigere og arbejde, så jeg har faktisk noget på programmet. Okay, jeg vil faktisk gerne. Nogle gange så får man jo, hvad man vil sige, hate beskeder. Og hvis I følger lidt med på min Instagram, by the way, det er Louise Madsen. Hop ind og følg mig, hvis I gerne vil se lidt fashion og lidt mere af mit liv på sådan daglig basis. Men i hvert fald, man kan ikke undgå at få sådan nogle lidt hate kommentarer nogle gange, ikke? Og sådan ikke fordi jeg tager mig af det, vel? Men jeg synes bare, det er interessant at se sådan der, hvor sådan inkompetente nogen er. Ej, okay, det var også lidt ondt sagt, ikke? Men vitterligt. Nogle gange så deler jeg sådan mine samtaler med the haters, fordi at, det ved jeg ikke, altså det er der ikke rigtig nogen, der gør. Og jeg får også bare at vide, at jeg ikke sådan rigtig skal svare dem. Og nej, de fleste svarer jeg ikke, men der er bare nogen, hvor jeg har lyst til at sætte dem på plads. Og på den måde svarer jeg dem. Og jeg fik så en besked i går. Der var en, der skrev til mig. Nu læser jeg lige op, så kan I høre. Du sidder på din flade røv og får fortjeneste for det, hvorimod nogen arbejder helt op til 10-12 timer om dagen, men du er bare en utaknemmelig møgeunge med en guldske placeret i røven, hvilket der ikke er noget galt i, men grow up og velkommen til det virkelige liv. Tror du får det svært den dag, du ikke kan tjene penge på nettet mere, men skal ud og finde et reelt arbejde, som alle vi andre gør. Flavet smiley. Held og lykke. Så skriver personen igen. Du har ikke engang en uddannelse. Grinesmiley. Og det er det, som jeg vil kalde en social taber. Grinesmiley. Du er godt nok dummere end jeg troede, og du forventer, at folk skal kunne sætte sig ind i. Du bare har det hele uden at lave noget. Men alligevel er du så skadet, at du ikke engang kan se det fra mennesker, der faktisk bidrager til samfundet. Så skal du heller ikke forvente forståelse fra os andre. For det er latterligt. Og så svarer jeg hende. Vil I høre, hvad jeg svarer? Okay. 1. Jeg sidder ikke på min flade røv. Ellers tror jeg ikke, jeg havde råd til at bo i den lejlighed, jeg gør. Jeg tjener penge, og det kan man kun gøre ved at arbejde og arbejde meget. 2. Jeg er ikke en utaknemmelig møgeunge med en guldske placeret i røven. Jeg er meget taknemmelig for, at jeg er så privilegeret, som jeg er, og har råd til at bo det sted, som jeg gør. Og at min hobby igennem årene er vokset så meget, at jeg kan leve af det. En guldske har jeg altså heller aldrig rigtig haft i røven, da jeg selv har kæmpet mig op hver dag til der, hvor jeg står den dag i dag, hvilket er sandt. 4. Jeg har et reelt arbejde. Jeg ved godt, jeg ikke arbejder som læge eller som kasseekspedient i Netto, men jeg arbejder. 5. Jeg er i gang med at tage min gymnasielle uddannelse, og jeg bliver student til sommer. 6. Kalder du mig en social taber? Du kalder mig dum og skadet, og siger, at jeg ikke bidrager til samfundet? Prøv at høre her. Jeg betaler skat, ligesom alle andre her i Danmark, og jeg er hverken en social taber, dum eller en, der ikke bidrager. Og så skrev jeg bare, at jeg virkelig synes, hun skulle tænke sig over, hvordan man skriver til folk på nettet, fordi jeg synes virkelig også bare, at det er latterligt. Jeg sad også og så X-Factor, og der var virkelig meget fokus på, at dem, der er med i X-Factor, de oplever så mange grimme kommentarer på nettet. Og jeg vil bare ved med, at det meste de er sådan tastaturkrigere. Og det er så irriterende, at man ikke sådan lige kan sådan der tænke sig om. Min mor havde også hørt radio en dag, hvor at radioverdenen simpelthen var begyndt at græde, fordi hun fik så mange grimme kommentarer
imens hun sendte radio. Og så ringede hun ham her vedkommende op, som endda havde givet hende en dødstrussel, og var sådan, hvorfor siger du det her? Og jeg har det altid sådan, når man konfronterer dem, der gør det, og sådan siger sådan nogle virkelig langt ude ting. Altså hende, hun kalder mig dum og skadet, og siger, jeg er socialt taber og sådan noget. Whatever. Det er bare hende, der ikke ved mere jo. Det vigtigste er, at man selv ved, man ikke er det. Så kan folk skulle sige det, de vil. Aldrig tage tingene personligt, hvis vedkommende ikke kender dig personligt. Men det er bare en heads up til, at folk lige skal tænke sig over, hvad de skriver og siger generelt. Fordi at det er meget nemt at gemme sig bag en skærm. Det er egentlig bare mit budskab til jer derude. Fordi der sidder altså også et helt normalt menneske, som man modtager. Og ja, så ved jeg ikke. Jeg synes også bare, det er sådan lidt spændende. Sådan noget. Altså, jeg ville også synes, det var mega spændende, hvis der var en, der delte sådan nogle mærkelige beskeder, vedkommende fik. Så det er også derfor, jeg deler det også, sådan, så folk kan få et indblik i sådan der. Okay, der er faktisk nogen, der går og har de her fordomme. Fordi der er virkelig mange, der tænker, at det er lort om influencers. Der er så mange forskellige influencers. Og det er selvfølgelig altid dem, der laver de mest kontroversielle og ekstremistiske ting, der kommer i pressen. Og så kommer der sådan en overskrift som influencer. Men det ville vitterligt være det samme, hvis, lad os sige, var der ikke engang Medina blev taget i sådan noget, hvor hun kører i bil, selvom hun var påvirket af stoffer. Det ville være det samme at sige musikere. Musikere fang. Eller hvis der er en eller anden advokat, der bliver bedømt for pædofili, så er det jo ikke fordi alle advokater er pædofiler, forstår I? Jeg ved godt, det var lidt et ekstremt eksempel, men det er bare for at sige, at der er altså rigtig mange forskellige, og en influencer, det er et erhverv, og det er ligesom en branche, men som influencer er man også sin egen person, og man er sit eget brand. Det vil sige, alle er forskellige. Altså, jeg er jo mig, og Lou Living er hende, og Victoria Garber er hende, Morten Münster er ham, så der er selvfølgelig også nogen, som er. Ja, det ved jeg ikke, om jeg kan komme så langt ind for, men der er bare nogen, der går ud, og der er bare, okay, skal jeg bare se lige ud? Der er bare visse personer, som har mange følgere, primært fordi, at det er liderlige drenge og gamle mænd fra Indien, fordi at, jeg tror, når jeg siger det her, så ved I godt, hvilket content de lægger op på deres Instagram. Det er i hvert fald meget sådan noget røv og patter. Så får de mange følgere, mange likes på grund af det, mange kommentarer på grund af, at det er vildt, hvis I læser nogle af de kommentarer, nogle grej. Og så går de ud og laver et eller andet sygt stunt, og så fordi de netop har mange følgere, så bliver de kaldt for en influencer, og så bliver der bare sat sådan virkelig irriterende billede og præg på sådan branchen som influencer, for jeg synes virkelig, at ordet influencer, det har fået sådan en negativ klang. Jeg går ikke stolt hen og siger, at jeg er influencer, eller arbejder som influencer. Og det her, det er selvfølgelig ikke, fordi man ikke må vise sig, og ikke fordi man ikke må vise sin lækre body, og ikke fordi noget som helst, man gør selvfølgelig 100% som man vil. Det, som jeg bare synes irriterende, det er, når pressen for eksempel tager nogle influencers, der har været ulovligt på en eller anden natklub eller stripklub, og så kommer det i Se og Hør, influencers fanget på stripklub, var over 70 mennesker, og så sidder der de der tastaturkrigere på Facebook og tror, at alle influencers er sådan, når det slet ikke er sådan. Det var egentlig det, som jeg havde med det hele. Ja. Så ja, like, hvis I er enige. Nej, jeg ved ikke, jeg tror også bare, det er mere, når man selv sidder i det. Men i hvert fald, så tak fordi I så med. Jeg fik ikke lige lavet en afslutning, men det gør jeg her. Tak fordi I så med. Husk, jeg har den her rabatkode. I kan gå ned i min beskrivelsesboks og læse meget mere. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!